Hej igen. Igen. Så sidder jeg herude på min toiletbund igen. Og bare lige hvis I undrer jer over, hvorfor jeg sidder her, så er det fordi, der er gulvvarme. Og så er jeg ikke rigtig andre steder i huset. Så det er meget rart. Men i dag, der har jeg startet dagen ud med at forberede endnu flere spørgsmål og forberede mig bare det hele taget endnu mere til at skulle ned og interviewe hende der hedder Merete. Og det var faktisk rigtig godt. Hun havde rigtig mange eksempler og historier af skizofrene, fordi hun arbejder med dem hver dag. Altså hver dag, hun er på arbejde. Hun er ikke på arbejde hver dag. Nej, men altså, hun havde rigtig mange historier, som jeg også kunne bruge, og som jeg også tror, jeg ville have flettet ind på en eller anden måde i mit skuespil. Så det var en meget positiv ting. Og så fik jeg også bare i det hele taget mere viden omkring det, fordi jeg havde jo ligesom et synspunkt, men så fik jeg også et andet nu i dag. Nogle af de problemer, der er før og efter og imens med skizofreni. Og derefter så er hele dagen synes jeg bare stået på at skrive og skrive. Der har været problemer med at holde koncentrationen en gang imellem, har jeg godt kunne mærke. Men jeg har fået lavet en hel del. Sådan lidt. Lad os sige sidst. Peter. Jeg vil lige fortælle jer, hvad jeg vil lave i morgen. I morgen, det er en skrive, både af manuskript, og bare det hele taget af at skrive. Det er sådan set det, min dag skal stå på. Og så, ja. Jeg kommer